Hej så. Den her lille video vil jeg gerne invitere dig til et tættere fællesskab, end det vi har haft indtil nu. Indtil nu har det egentlig været mig, der har sendt mails til dig, og det har været dejligt for mig, og på den måde har jeg fået respons. Og nu har jeg tænkt over, hvordan kan vi komme i tættere kontakt, fordi jeg har simpelthen et budskab, jeg gerne vil ud med og dele sammen med dig, og det har jeg også sammen med min mand. Så den 17. februar, der inviterer vi hjem til os, til jer, der kan det og vil det. Det bliver sådan lidt få mennesker, vi kan være op til, måske 10, og jeg ved godt, jeg sender bredt ud nu, men vi laver flere gange. Vi har haft flere gange med sundhedsevents her, hvor vi har talt om vores celler, og vi har talt om vores tarm, og det har været rigtig hyggeligt. Og jeg ved godt, at nogle af jer bor på Nordsjælland og ikke kan komme og så videre. Derfor har jeg også et andet ting på hjertet. Det er, at vi jo kan mødes i en gruppe, i en privat gruppe. Så den lægger jeg også link ind til her i den her sundhedsmail, som jeg sender dig nu. Så der er 2 muligheder nu at komme den 17. her hos os. Bare kontakt mig. Enten på mobil, skriv en sms, at du kommer på 2010 1760, eller meld dig også ind i gruppen, i en privat gruppe, hvor vi kan gå på. Altså jeg er også optaget af kroppens bevægelser og så videre, så jeg vil gå på live derinde en gang imellem, og en gang imellem vil min mand også være med. Så dejlig dag derude. Hej hej.